Men nu er vi næsten inde i midten af det der område lige her. Jeg synes, jeg kan høre noget. Det er nok bare vinden, der blæser. Det er nok bare vinden, der siger flower, flower. Lad os se. Wow! Hold da op! Det er jo et kæmpe skib! Er der noget andet hernede? Hvad er det, der hænger på væggen der? Er det metal? Hey allesammen, og velkommen til. Det er mig, Versinger. Vi er tilbage med noget Bermuda Lost Survival. Sidste gang, der afsluttede vi med, at jeg byggede det her destilleringsmaskine ting til at lave vand. Men jeg kunne ikke finde ud af, hvordan det er, man fik vand ud af den. Jeg troede, det kom automatisk, men til gengæld så har jeg fundet ud af, at man skal ind og unlock bottles her. Så vi får unlocket en bottle her, og det betyder, at vi nu har den nede i hotbaren. Så vi kan bare hoppe ned i vandet. Og så tror jeg, kan vi tage... Så tager han lige proppen af. Ja. Og hvis jeg forstod det korrekt, så kan man bare blive... Kan man tage proppen af? Hvad nu, hvis jeg højreklikker så? Skal han have proppen af hver gang? Det er da lidt træls, er det ikke? Det er da i hvert fald, nu har vi i hvert fald fået lavet nogle vand her. Fordi vi var begyndt at mangle vand, og det er jo sådan set ikke så godt. Især ikke, når det er inde i Bermuda. Og det er jo sådan, at Bermuda er kendt for mange ting. Blandt andet det, at det er... Udover det gode vejr. Altså, det er jo, folk tager hen til Bermuda for at komme på gode ferier og sådan noget. Men det er også det... Men hvor mange skal run? Vi skal lige have noget træ herovre. Der er jo en masse mysterier omkring Bermuda, og jeg glemte helt at egentlig tænke over det sidste gang, fordi der var jo styrtet et fly herhenne, og der er jo styrtet nogle forskellige skibe herhenne også, kan man, kunne vi jo se her. Og hvis vi tænker over det, ikke, så ved vi jo ikke, hvorfor det er styrtet, men jeg kunne godt tænke mig at prøve at undersøge dem nærmere, og i hvert fald, måske kan vi finde ud af nogle hemmeligheder omkring det her Bermuda. Det er i hvert fald det, der står i teksten til spillet, der står om, at man kan finde ud af Bermudas hemmeligheder og sådan noget. Men vi skal have mange flere planker, og vi skal have noget scrap metal. Nu, vi har 19 i forvejen. Men vi skal i hvert fald have nogle flere planker, og det kan vi få hernede for de her kære, hvad hedder de, kister. Så det tænker jeg, at vi i hvert fald kaster os ud i til at starte med. Og et af de målene i dag, det er, at vi får bygget os en god omgang. Flere ting deroppe, og vi skal i hvert fald have bygget os en raft, så vi kan sejle videre, fordi der er et kort, som vi kan se her. Det her, det er der, vi startede, og vi skal gerne her videre hen. Og der er de her andre steder her, som vi gerne skal undersøge det. Som vi kan se her, det hedder The Bermuda Triangle, altså Bermuda-trekanten. Og igen, jeg fik ikke rigtig forklaret det i sidste episode, men altså, I har sikkert forstået det. Jeg er ret sikker på, at I er sådan nogle skarpe personer, jeg er der sidder og ser med i hvert fald. Det er 100%. Og en ting, vi også lige skal have, udover skarpe personer, det er dagens subscriber. Men hej, nu hej, du skal, jeg har et spyd nu. Du skal passe på. Jeg har ikke prøvet at se, om jeg kan angribe hejen endnu. Jeg kunne rigtig godt tænke mig det. Men dagens subscriber skal vi have i dag, og dagens subscriber i dag, det er Jokkes med sæt. Lige frem. Tak fordi du subscribe til mig, Jokkes. Det sætter et kæmpe stor pris på. Jeg skal skynde mig op, inden der er mangler vand her. Hvis dig, der ser videoen, godt kunne tænke dig at være med i lovtrækningen om at blive dagens subscriber, så skal du bare trykke på abonner-knappen bagefter. Så er det en rigtig god idé at huske at trykke på. Det er rent vand, der er her. Super. Lad os putte ned quick access. Bagefter så er det en rigtig god idé at huske at trykke på klokken, sådan så du får en besked hver eneste gang, der kommer en ny video fra Versinger. Lad os lige samle noget mere vand her. To saltvand. Det var da lækkert, at vi samlede to på en gang. Det kunne jeg godt bruge. Kan jeg samle to på en? Hvis jeg nu bare holder den inde. Nu holder jeg den inde. Hvad sker der så? 1, 2, 3. Åh, lækkert. Så samler jeg bare en masse. Lad os lige samle 10. Man skal bruge 5, før man kan få en flaske. Sådan. Nu samlede vi mere end 10. Men det gør heller ikke noget. 11 stykker herovre, mens det er, at der er masser af det, der brænder afsted her. Lad os lige kigge herinde, fordi hvad er det næste, vi kan unlock? Okay, ikke noget indtil videre. Jeg skulle bare være sikker på det. At der ikke var et eller andet, man kunne unlock. Repair, er det overhovedet nødvendigt? Hvad med upgrade? Det kan man ikke, eller hvad? Hvordan upgrade er? 10 scrap metal, 15 sticks og 10 rope. Jamen, lad os da komme i gang med at få lavet noget mere rope, mand. Hvis det er, det kræver 10 rope. Vi har 7 indtil videre, og vi skal have 15 scrap metal. Det kunne da være lækkert at få opgraderet vores kniv og 15 pinde. Pinden er jeg ret sikker på, at vi ikke har. Vi har kun én pind. Så lad os hoppe ned i dybet og få samlet nogle pinde. Hvor er det, det er? Vi kan det er herovre, vi kan samle pinden, er jeg ret sikker på. På dem her herovre kan vi hugge lidt ind. Pas på, fisk. Jeg kommer efter dig. Hvad er det her for noget? Lad os lige undersøge den her ind, der vi går hen og samler nogle pinde. Vi kan lige huske den der, mens vi sømmer forbi. Den her, de ser lidt specielle ud. Af en eller anden grund, de lyser.
Jeg er sikker på, vi kan have et eller andet med dem. Det, men den, det var den forkerte, jeg tog frem. Der, vi kan harveste den. Luminous coral. Okay, lysende koral. Fedt nok. Lad os få nogle, et par stykker af dem. Dem kan vi bruge til at lyse op deroppe, sikkert. Det har vi brug for. Tror jeg da i hvert fald. Kan jeg drikke noget? Hvad hvis jeg bare trykker 1, så drikker jeg. Okay, jeg drak noget under havet. Ja, okay, det så må sige det med. Igen, der er sådan nogle brummelyde hernede. Jeg har ikke... Vent lidt. Var det en krabbe? Samlede jeg lige en krabbe op? Nå, nej, det var bare grab. Okay, jeg troede lige, jeg samlede krabbe op, men det var... Jeg greb bare fat i den. Okay. Det var... Der tænkte jeg lige, what? Ja, det er en krabbe. Det havde jeg ikke set før. Det kunne være, der var noget nyt, men jeg havde ikke hørt om, at der skulle være nogen updates til det her spil i hvert fald. Men som vi fik fortalt, som jeg fik fortalt tidligere, så skal vi prøve i dag at lave en flåde og se, om vi kan komme et nyt sted hen. Vi skal hen og se, om vi kan komme hen til nogle af de andre steder. Lige nu er vi ikke sultne, og vi har masser af ekstra mad og sådan noget, og lige nu samler jeg bare en masse pinde ind, for jeg er sikker på, at vi i hvert fald får dem brugt. Nu prøver jeg at holde den inde, og så se, om det hjælper. Det er som om, det hjælper. Det er ligefrem som om, jeg slår hurtigere, men det gør jeg nok ikke. Kan jeg opgradere den nu? Upgrade, hvad mangler jeg? Jeg mangler ræb. Det er ræbet, jeg mangler. Hvilket betyder, at vi lige... Hvor er der seaweed? Åh, vi skal op. Vi skal op til overfladen igen. Hej, hej. I kom med en rigtig, masse rigtig gode navne til hejerne, vil jeg lige pointere. Det sætter jeg kæmpe stor pris på. Det er altid rigtig hyggeligt, når det er, I kommer med en hel masse forskellige forslag. Lad os lige få noget luft her. Og så lad os dykke ned igen, fordi vi skal have noget seaweed, så vi kan få lavet noget af det der ræb. Så vi skal bruge en hel masse af. Sådan ja. Hvad, er der nogen af jer, der kender til nogle mysterier i, fra Bermuda-trækanten, som I har lyst til at dele med os? Altså? Det var sådan, at Bermuda-trækanten er jo kendt for en masse ting og sager. Især folk, både og fly, der bliver væk derovre. Der er en del teorier om, at den primære årsag, det er egentlig fordi, at man ikke har kunnet forudse vejret derude, i og med at det er meget varmt, så der er meget ofte svingninger i højtryk og lavtryk og sådan noget. Og derfor så har folk, de har troet, okay, der er godt vejr derude, men så når de kommer ud på havet, så kommer der storm, og så styrter de ned. Det er jo også faktisk omkring, det er ikke 100% omkring Bermuda, men det er i hvert fald omkring, at de seneste orkaner, der var over i USA, det var omkring, i hvert fald kører lige forbi der. Så de får meget af luften derfra, og det kan jo også snilt have været orkaner, der har været skyld i at hive et par fly ned, eller et par skibe væk, eller sådan noget. Der er også nogle teorier om, at det er Kraken og sådan noget. Men nok om det. Lad os få opgraderet vores kniv her. Så vi får opgraderet til en rusten kniv. Kan vi opgradere den endnu mere? Level 15 skal vi ligefrem være, okay. Og hvad kræver det så den her? 10 ræb igen, og 15 scrap metal, og 20 pinde. Jeg har 20 pinde. Jeg har næsten 15 scrap metal. Vi kunne næsten spise den her, så får vi en scrap metal. Bum, så har vi 15 scrap metal. Og så skal vi bruge, hvor mange? 10 ræb. Hvad med den her? Hvad kan den koste? Den koster mindre end da. Den har vi råd til, hvis det er, vi får lavet... Hvad var det? 20 ræb, vi skulle lave? Hold da op, det er godt nok meget. Men en anden ting, vi også skal lave, det er den her docks, som er 20 planker. Det har vi ikke engang. Og 10 scrap metal og 20 sticks. Lad os lige gemme 20 sticks herovre i hvert fald. Split. Og så skal jeg kun have 14. Split til 14. Sådan der. Så tager jeg 14. Og så, hvor meget skulle den bruge? 10 scrap metal. Lad os splitte den op til 10. Og så tager jeg 10 væk. Nå nej, jeg skal gå til 5 væk. Sådan der. Resten kan vi bare lægge herovre. Hvad med det her selvlysen noget? Er der en lampe her, jeg kunne lave eller sådan noget? Det var da ikke rigtigt. Jeg kan lave en chest. Jeg kan lave en seng. Det er bedre end at sove med fisken stående nede. Man kan lave en standing torch. Det kunne teknisk set nok godt. Nej, jeg kan ikke lave den. Jeg kan lave en barbecue. Og det burde vi næsten lave. Den kræver 5 scrap metal og 8 pinde. Hvis vi lægger den herover, så kan vi lave et par stykker mere. Lad os lave en barbecue, fordi så kan vi begynde at koge nogle fisk. Og lave nogle fisk. Så vi stadig ikke bruger af de der supplies der. Og den skal jo naturligvis sættes ned, men først og fremmest så tænker jeg egentlig, at vi skal have lavet os nogle flere af... flere af de her. Wooden platform. Hvordan... Der mangler jeg pinde. Kom her, pinde. De er herovre i den her. Den samler jeg bare lige ind her. Ja, det kan godt være. Nu havde jeg godt nok delt dem op og sådan noget i kategori og sådan noget. Men det, altså, det må de lige leve med. Kan jeg kun bygge én platform? What?
Hvad mangler jeg virkelig så mange planker? Ved I hvad? Det jeg gør, det er, at vi lige bygger lige den her ene plank her. Kan jeg... Jeg tror, jeg glemte at tage den med mig. Jeg tror kun, jeg craftede den, og så... Jeg fik aldrig taget den med mig. Lad os lige få planket planken ned her. Kan den ikke få lov til at snap på? Sådan der. Sådan, så blev den snappet på. Og så lad os få sat den her ned ved siden af. Den kan vi bare lige sætte lige der. Bum, så har vi sat den. Det kræver naturligvis, at vi fanger nogle fisk først og fremmest. Men vi har fået lavet en masse rent vand her. Men det var det saltvand eller rent vand? Det er saltvand, det gider vi ikke have noget af. Nice. Lad os sætte de her planker over, så vi kan få lavet noget mere vand, så vi ikke løber tør derfra. Men så hey, tænker jeg faktisk at hoppe ned i vandet nu, og så samle en masse ressourcer, og så er vi tilbage lige om lidt. Og vi er tilbage. Solen er næsten lige stået op, og jeg har fået samlet nogle ting og sager sammen. Jeg har tænkt faktisk på at opgradere øksen, og der er en rigtig god grund til, at jeg gerne vil opgradere øksen. Og det er nemlig, at det giver rigtig, rigtig mange flere ressourcer, når man opgraderer øksen. Det fandt jeg ud af, fordi jeg har lige opgraderet pinden, og da jeg samlede seaweed hernede... Jeg kan lige prøve at svømme ned. Ej, vi flyder lige ned. Fordi jeg vejer en hel del, så jeg svømmer rigtig langsomt lige nu. Prøv at se, jeg får 3 seaweed i stedet for 2. Og det er en god ting. Normalt så fik jeg max 2. Nu fik jeg 3 på én gang. Og det klager jeg ikke over, fordi at det... Kan jeg få lov til? Kan tykke værsinger få lov til at komme op her? Fordi at det, vi skal bruge rimelig meget seaweed for at kunne lave ræb. Altså man skal bruge 5 seaweed for at kunne lave 1 ræb. Og det vi mangler lige nu, det er scrap metal og planker. Eller det mangler vi ikke, men det skal vi have rigtig mange af. Så jeg tænker at opgradere her. Det koster 20 sticks, 15 scrap metal. Det er næsten alt vores scrap metal. Men til gengæld så får vi rigtig meget af det, når det er, vi er dernede. Eller det håber jeg da i hvert fald på. Og det betyder så også nu, at vi ikke har nok scrap metal til at kunne lave vores dock. Fordi vi skal bruge 10 scrap metal. Der kunne vi jo eventuelt bare spise alle de der, så havde vi 10. Men det tror jeg ikke rigtig, vi gider i stedet. Ja, nu kommer jeg til at spise en fisk. Det er også en anden ting, jeg havde. jeg skal lige vende til at scrolle på den her for at få fat på de her ting. Nej, ved I hvad, jeg kan lige så godt samle. Kan jeg ikke bare samle? Jeg kan da samle imens jeg svømmer her. En ting, som jeg også gjorde, det var, at jeg fangede en fisk. Jeg prøvede lige at tjekke det ud, hvordan det fungerede off-cam. Og der kom faktisk blod ud af fisken, hvilket vil sige, det bekymrer mig en lille smule i forhold til hajerne. Jeg ved ikke, om vi risikerer lige pludselig at blive angrebet af hajerne. Og jeg ved ikke, om der er forskel på de fisk herhenne og de andre fisk. Den der fisk, den ser der i hvert fald lidt anderledes ud end de andre, gør den, ikke? Jeg vil lige prøve at se, om jeg kan hugge lidt i den. Kan jeg hugge dig? Kan jeg hugge dig? Jeg kan ikke hugge. Jeg tror ikke, at man kan hugge i dem. Den der ser også eksotisk ud. Det kan være, den er giftig, og det er derfor, jeg ikke kan hugge i den. Men den her skolefisk, der er herhenne. Og ja, det hedder sådan en samling af fisk. Det hedder en skolefisk. Dem kan vi godt hugge i, jeg er ret sikker på. Jeg ved ikke, som sagt, om hajerne lige pludselig bliver sådan... Der er lavet blå der. Send der. Sådan. Prøv at se der. Så fik vi den. Jeg ved ikke, om det så nu... Prøv lige at se, hvor meget blå der er. Og det der blod, det følger en lille smule efter mig. Og det ved jeg så ikke, om tiltrækker hejerne eller sådan noget. Og at jeg lige pludselig kan... Sådan der. Og jeg lige pludselig risikerer faktisk at blive angrebet af dem, eller sådan noget lignende. Kan jeg få lov til at tage den der fisk? Sådan der. Lad os lige få en fisk mere i hvert fald. Ej, nu havde jeg ellers regnet med, at jeg får den der. Jeg vil gerne en lille smule op. Ej, der er ikke nogen fisk i nærheden. Lad os komme op igen. Og så sætte de her fisk over til at blive stegt. Fordi det er min yndling. Så kan vi lave nogle fish nuggets, vi kan lave nogle fish fries, vi kan lave... Jeg ved det ikke. Jeg tror ikke, de smager så godt, hvis jeg skal være helt ærlig. Lad os splitte dem her op i 2, ikke 21, 2 styks. Og så lægge dem over i den her. Og så burde det være nok til at køre den her. Og så skal vi lige have lavet en oversigt her. Vi har nok... Ja, det var scrap metal. Vi manglede 5 scrap metal, så havde vi nok. Og vi har jo fået vores kære nye økse her, hvilket er jo super lækkert. Spørgsmålet er, om der er kommet nyt diverse ting og sager, vi kan lute. Hej hej. Dig skal vi helst ikke op og slås med. Der er ikke kommet et fly igen, vel? Det kunne jo være, der var kommet et fly mere eller sådan noget lignende. Kan jeg bare svømme den vej og så finde et eller andet? Det ser da sådan ud, gør det ikke? Der er i hvert fald noget derovre, er der ikke? Lad os lige prøve at svømme derhen. Det kan jo være, at der er et eller andet specielt. Det kan også være, at det bare er mere koral. Det ser ud til, at jeg bedre kan se den, når jeg kigger sådan med siden til. Der er et skib derhenne. Lad os prøve at svømme derhen. Det kan jo ikke skade. Andet end det tager noget tid at komme derover, selvfølgelig.
Ja, der er så sådan en fobi, som vist nok hedder thalassofobi, eller sådan noget, som handler om, at man ikke kan lide det store åbne hav. Og jeg kan da godt forstå det, når det er det her. Lad os få høstet de her kister her, for de giver i hvert fald scrap metal. Og jeg håber, det giver de to planker. Fire planker. To planker igen. To scrap metal. Sådan, det er da udmærket. Det er da som udgangspunkt udmærket, vil jeg våge at påstå. Der er ikke nogen kister i endnu. Men så længe vi får scrap metal, så er jeg stærkt tilfreds. Men lidt skiftet den imellem, hvornår der er scrap metal. Hey fisk, hvad er det? Insisterer du på, at jeg skal prøve at nakke dig, eller hvad? Det ved jeg så selvfølgelig ikke. Jeg havde håbet lidt, der var noget lidt ala flyet herovre, som vi kunne høste. Men nu må vi så nøjes med nogle planker. Jeg skal lige se, hvor mange planker vi får ud af det her. Stadig kun to. Før der fik jeg kun én planke, gør jeg ikke? Det er jeg ret sikker på. Lad os lige høste 25 planker eller sådan noget. Så har vi nok til... Det kan vi så ikke. Så høster vi lige tal 30, fordi vi kan ikke høste ulige tal. Nu har vi 30 planker her. Hvad er det her? Det ligner sådan en vikingskib næsten. Er der et vikingskib, der sejlede helt til Bermuda-trækanten og så sunket i havet? Så er det i hvert fald godt nok gammelt. Jeg skal hele vejen tilbage. Min flåde er den retning der. Og jeg skal helt op, inden der vi mister al luften. Men jeg er stadig imponeret over, hvor længe vi kan holde vejret. Vores fisk er helt klart klar til at blive spist derhjemme. Og der er ikke rigtig som sådan noget andet spændende herhenne. Der spawner vist nok nogle gange de der tønder, metaltønder, som vi kan få noget metal fra. Men jeg tror ikke flyet spawner igen. Det er ærgerligt. Det er ærgerligt. Men i det mindste er der tønderne. Lad os komme tilbage til flåden, og så er vi tilbage lige om lidt igen. Okay, jeg er endnu ikke blevet angrebet har jeg endnu, og det er på trods af, at jeg har været nede og samlet en masse fisk. Og grunden til, at jeg gjorde det, er fordi, jeg tænker, at vi skal ud og sejle os en tur. Det skal vi nemlig, fordi vi kan bygge en dock. Og det kan vi lige snart, jeg rykker alle de her pinde over herovre. Jeg har så samlet en masse planks og sådan noget, og vi kan bygge en dock, som gør, at vi kan crafte en tømmerflåde. Spørgsmålet er bare, hvor meget vi skal bruge til at kunne lave en tømmerflåde. Det finder vi ud af lige om lidt, når det er, vi har mulighed for at plonke dem ned. Jeg tror ikke, de der mekanik for at hejre de angriber en, den er lavet endnu. Vent, hvor kan jeg sætte den her? Den kan snap. Jeg kan placere den. Snapper den ikke nogen steder, hvis jeg nu stiller mig lidt væk? Hvor snapper den så fast til? Der snapper den fast til. Ved du hvad, det får den lov til. Den får lov til at snappe fast til det der. Og hvad skal jeg så klikke på? Den her. Hvad kræver det? Nej, selvfølgelig. Jeg skal bruge 20 planks. 20 ræb og 20 sticks. Ikke mere? Jamen det tror jeg da næsten, jeg har 20 planks. 20 ræb. Men har jeg nok ræb? Det er ræb, der måske kommer til at knibe. Hvis det kun var 10, så har vi nok. Det går... Vent. Hvad? Så er der sådan nogle små kugler derinde i midten. Okay, fedt. Okay, så lad os se, om vi kan få bygget den. 20 ræb. Ej, det er ræb, vi skal... Ej, nu havde jeg lige forventet, at vi kunne få lov til at sejle ud og sådan noget. Fordi jeg kunne rigtig godt tænke mig at prøve at undersøge, hvad det der er. Hvad der er lige der. Det ligner, der er lidt cool. Der er i hvert fald en båd der. Det er vi enige om, er det ikke? Er det ikke en båd? Der må være nogle flere både der. Og så er der også noget herhenne. Det ligner lidt, der er et mønster. I hvert fald, jeg vil helt vildt gerne ud og undersøge det. Det er super spændende. Men det skal vi nok også se at få gjort i den her episode som udgangspunkt. Vi skal bare ned og have noget mere seaweed, så vi kan få noget mere ræb. Og så er det jo selvfølgelig godt, at vi har opgraderet vores kniv, så det går lynhurtigt det her. Og de der... Men hvorfor får jeg ikke noget seaweed? Ja tak, sådan der. De der tønder er ikke spawnet endnu, hvilket er lidt ærgerligt. Men til gengæld så var... Jeg skærer den midt over lige før. Jeg skal lige se, om tønderne er kommet igen. Det er de ikke. Men til gengæld så var der de der kister lige før, så vi fik en lille smule scrap metal af. Men det er ikke meget, vi får ud af det. Og jeg skal have fundet mig en ny kilde til scrap metal, fordi der er ikke uendelig kilde ligesom, til scrap metal. Eller lige så uendelig, som der er for eksempel på træ eller på, på seaweed. Hvad er for seaweed? Der løber vi ikke lige tør lige i forløb i hvert fald. Og det var sådan, jeg dræbte en masse fisk, og der kom en masse fisk, masse fiskeblod ud i havet, og hejerne sagde ikke en dyt til det. Så jeg mistænker, som jeg sagde, ikke at der er implementeret, at hejerne angriber nogen endnu. Nu har vi næsten nok seaweed her, og er det ikke noget med, at man skal bruge 5? Jeg tror, at vi skal bruge 5 eller sådan noget, for hver gang vi skal bruge et ræb. Og hvis vi manglede 10, så er det nok, vi har lige nu. Nu skal jeg bare lige... Nej, jeg tror, vi er okay. Så den retning, vi gerne vil hen og undersøge, jeg tror, det er den retning der. Nej, det er så den retning der.
Og nu skal vi lige helt op. Og vi har været derover, og flyet var derhen, og jeg tror faktisk ikke, der er så meget mere spændt, men det, hvad er det? Nå, det er bare månen. Værsinger, nu er du altså en lille smule tosset. Det minder mig lidt om Waterworld, det her. Har I set den film med Kevin Costner? Waterworld. Det, jeg synes, det var en god film. Af en grund, så var der en masse mennesker, der synes, det var en dårlig film. Men jeg kunne godt lide den. Jeg kunne godt lide det her koncept med, at alle levede på havet. Det er ikke fordi, jeg gerne selv ville. Det var bare hele ideen om, tanken om, hvordan ville man klare sig ved kun at leve på havet. Men, ja. Så det var derfor, jeg godt kunne lide den film. Vi har en masse clean water her, og vi har en masse fisk klar her. Så jeg tænker faktisk, at vi hopper ned, og så tager en lur. Nu hvor solen alligevel er gået ned, så kan vi lige så godt stå op, når det er solopgang. Sove 10 timer. Hold da op. Det er altså noget af en sovetur alligevel. Og det, jeg tænker, at det måske godt kan blive lidt koldt herude, men... Men ja. Skidt pyt nu med det. Lad os se. Vores flåde står her stadig. Den er ikke blevet angrebet af lyremærke. Er tønderne kommet igen? De er kommet igen, så lad os gå ned og høste dem. Prøv at se, hvor meget vi får ud af det med øksen, nu hvor tønderne er kommet igen. Det kan også godt være, at de kom igen tidligere, og jeg bare ikke lagde mærke til det. Jeg synes ellers, jeg kiggede godt og grundigt efter den. Der er altså meget havbund, vi ikke har fået undersøgt, som vi godt kunne undersøge. Der er 3 tønder. Det er godt. Det er jeg tilfreds med. Det er jeg glad for. 2 scrap metal. Hver gang. 1. Ej, det er for dårligt. Jeg er ret sikker på, at før, da øksen ikke blev opgraderet, fordi vi kun fik 1 per gang. Men uanset hvad. Det er bedre end ingenting, det her. Det er bedre end ingenting. Nu skal vi ikke klage. Så får vi bare ingenting. Er kisterne til gengæld kommet herover? Det ved jeg ikke. Jeg kunne ikke lige huske, om jeg fik kigget efter dem. Det ser ikke ud til det. Okay, så lad os komme helt op. Og så få bygget den raft der, som det er, sådan så vi kan sejle lidt videre. Og det er, jeg har nemlig lavet en buoy, en buoy, som vi kan se, det er en buoy, på dansk er en buoy. Som vi kan markere, hvor det er, vi sejler hen. Og teknisk set, så kunne vi jo godt, hvis vi byggede sådan en wooden platform, sætte en wooden platform et andet sted, hvis vi havde lyst til det. Men til at starte med, er det ikke lige noget, som det er, vi går efter. Vi har 13 ræb her. Det burde være nok nu. Giv mig dem. Nu skal jeg have bygget mig min allerførste... det var pinden, jeg kom til at se. Hvad er det, jeg mangler her? Jeg mangler mad og spise. Sådan. Jeg gør lige en gang til. Mad og spise. Jeg tror godt, jeg kunne tåle at spise en gang til. Sådan. Unlock. Ja. Hey, der er den jo. Nej, vores første sejlbåd. Perfekt. Reposition. Hvad skal det betyde? Hvis jeg trykker på den, så sker der ikke noget som helst. Så den kan vi sejle væk med. Det skal vi også prøve lige om lidt. Men først så vil jeg altså lige have bygget sådan en omgang wooden platform her. Så er jeg sikker på, at vi kan komme tilbage. Ja, det kan godt være, at vi slet ikke har nok. Det kan godt være, at jeg bare har taget fejl af, hvad vi har nok til. Vi har slet ikke nok. Vi skal have både have planks og pinden. Har jeg nogle planks det andet sted liggende herovre? Vent, hvor blev vores SOS af? Åh, jo, selvfølgelig. Det er der, vores SOS er. Vores SOS er lavet om til det her. Hvorfor står der ikke SOS på det der? Det synes jeg næsten, der burde gøre. Kan jeg få lov til os? Kan jeg få lov til at sejle? Raft? Hvordan sejler I den? Skal jeg tage kniven frem eller sådan noget? F. Skal jeg hoppe ned i vandet? Jeg kan ikke klatre om på den. Er den kun til pynt? Det er lidt trist, hvis den kun er til pynt. Hvad skal jeg så bruge den til? Nu op igen. Vi skal ikke have salve nu. Ompositionere sig. Er det meningen, at jeg bare skal stå på den? Hvorfor? Den kan jo ikke noget som helst. Det er jo, den er jo lort. Den er skrald. Den er ubrugelig. Jeg gør det sikkert forkert. Det plejer altid at være mig, der gør det forkert. Så er nu blevet positioneret tilbage. Kan jeg skubbe til den, så? Jeg kan godt skubbe til den. Jeg kan skubbe den i en retning, og så kan jeg sætte mig op på den. Det er, hvad den kan. Jeg stiger afsted. Stille og roligt i en eller anden retning. Mens jeg puster. Jeg blev en lille smule svimmel af det her. Okay. Det var da en lille smule skuffende, ærligt talt. Især nu, hvor vi har brugt vores SOS-sejl. Det var ellers meningen, det skulle vi bruge til at dække os af, når det regnede og sådan noget. Men det får vi så ikke lov.
Hej, er der et eller andet med det her, jeg har... Jeg må have... Jeg må gøre et eller andet forkert, jo. Det er 100% sikkert, at jeg gør et eller andet forkert. Og vi er tilbage. Prøv lige at se. Flåden er ikke længere grøn. Og til gengæld, så kan jeg få adgang til kisten og sådan noget, og lægge alle tingene hernede. Jeg sad alle tingene fra de andre kister herhen, så jeg gjorde klar til det. Fordi nu skal vi ud og sejle en tur. Jeg tror i hvert fald godt, den kan sejle. Jeg har ikke fået testet den nu. Jeg synes, I skulle være med til at teste. Kan vi sejle den? Vi kan sejle den! Perfekt! Okay, nu skal vi sejle den hen imod det rigtige sted. Øj, op, den gynger den her. Den skal sejles det helt rigtige sted. Vi har sådan en gul kiste der, sådan en crafting ting, og vi kan sove på den der. Og så kan vi sige farvel til vores gamle flåde. Men det kan jeg bare lige hoppe af. Farvel, gamle flåde. Du fik aldrig et navn, desværre. Vi skal have et navn til den her båd. Så kom med en masse forslag til navnet på båden, så giver den bedste kommentar med navnet på båden. Det bliver det navn på den her båd. Så nu skal vi afsted hen til det her, som jeg først ville undersøge, som var det her herhenne. Hold da op, det er alligevel en lang sejltur. Meget længere, end jeg havde regnet med. Jeg håber ikke, den her lige pludselig går i stykker eller sådan noget. Kan vi overhovedet se vores gamle båd mere? Eller gamle svømmeflod. Og den er langt væk. Jeg kan godt forstå, at jeg ikke svømmede den tur her, som det var. I stedet for at gå. Lad os tage herhen, og så dykke ned herover for at se, om der er noget herhenne. Det er jo... Hvis det er, vi kunne overleve udelukkende resten af livet på den her båd, så ville det være ligesom Waterworld, ikke også? Igen, hvis jeg har set den film. Det kan godt være, at I ikke er gammel nok, eller ikke har set den overhovedet. Men han boede på en båd, og så var der nogle gange sådan nogle samlinger af det. Okay, jeg blev faktisk rigtig, rigtig bange der. De der hajer, er de aggressive? Jesus, hvor er der mange hajer her. Okay, det var en lille smule hyggeligt. Det var en lille smule uhyggeligt at hoppe ned i, og så er der bare så mange hajer. Jeg ved ikke helt, om jeg skal prøve at dykke ned. Der er i hvert fald en masse både, som jeg havde gættet mig lidt til. Jeg ville ønske nogle gange, at man kunne se ned fra vandet af op fra. I stedet for, at jeg lige pludselig hopper ned til 1, 2, 3, 4, 5, 6 hajer eller sådan noget igen. Jeg synes, det ligner bull sharks. Men der var en, der sagde, at bull sharks holder sig nært kysten. Men der er rimelig lavt vand her. Og hvis vi er midt ude i havet, så var der også en anden, der skrev en kommentar. Der er ikke særlig dybt taget i betragtning af, at du er midt ude i havet. Jeg tror lige, vi kravler op på båden her. Og så måske sejler lidt længere hen, sådan her henad. Og så ser jeg, hvad der er heroppe. Jeg kan jo selvfølgelig også bare kigge op på minimappet oppe i højre hjørne. For at se, hvor det er, og hvor langt det er, jeg får bevæget mig. Men det ligner altså også lidt, at det ser lidt mystifistisk ud dernede, vil jeg våge påstå. Den her båd, den gynger mere og mere. Så nu hopper vi lige ned og kigger igen. Uden at jeg bliver skræmt for videre sands den her gang. Forhåbentlig. Der er ikke lige så mange hajer i syne. Er der noget synderligt at se som sådan? Der er naturligvis en kiste derovre, hvor jeg kan samle nogle materialer og sådan noget. Nej, det vil jeg ikke mene. Lad os prøve at sejle hen. Hvor blev min tog? Der. Lad os prøve at sejle. Kan jeg bare... Jeg kravler midt op igennem den. Lad os prøve at sejle hen til det her herover for at se, hvad det er. Fordi det ligner også noget markant. Og noget helt specielt. Hold da op, hvor det gynger det her. Puha, jeg håber ikke, der er nogen af jer, der bliver søsyge af det. Så må I ud og hente nogle søsygepiller eller alt andet. Det ved jeg ikke helt. Man siger, at en måde at undgå at blive søsyg på, det er at kigge imod horisonten, sådan så ens indre øre kan følge med. Med de bevægelser, der er. Men problemet er bare, at bevægelserne er udelukkende i dit hoved. Eller i dine øjne. Der er ikke... Jeg bliver faktisk en lille smule søsyg nu. Jeg tror bare, jeg skal kigge ned. Helt, det mener jeg helt seriøst. Jeg bliver en lille smule søsyg. Jeg tror, vi bliver nødt til at stoppe og så kigge ned. Hold da op, der er dyrt dybt hernede. Der er faktisk rigtig, rigtig dybt. Jeg kan ikke engang se ned. Tør jeg dykke ned til det? Det gør jeg faktisk ikke. Jeg bliver en lille smule bange, når jeg kigger ned her. Jeg håber ikke, der er noget værre end hajer hernede. Lad os lige sejle lidt videre hen til det her sted, som det var, jeg snakkede om. Og så lad os prøve at dykke ned og kigge. Eller ikke dykke ned og kigge, men i hvert fald så hoppe ned i vandet og kigge. Jeg ved ikke helt det der med at dykke helt ned. Det er jeg ikke så stor fan af. Men nu er vi næsten inde i midten af det der område lige her. Jeg synes, jeg kan høre noget. Det er nok bare vinden, der blæser. Det er nok bare vinden, der siger flagre, flagre. Lad os se. Wow! Hold da op! Det er jo et kæmpe skib!
Er der noget andet hernede? Hvad er det, der hænger på væggen der? Er det metal? Oj! Ej, jeg fik et chok der. Nej, hvor fik jeg et chok. Er det der? Det var, jeg fik et kæmpe... Det er metal! Det er jern! Nej, hvor fedt! Vi har fundet jern over! Fedt, mand. Så var det godt, vi tog afsted her. Lad os lige få 10 stykker af det her. Det er en god start. Men der er eddermame blevet dybt nu. Og vi har fundet et kæmpe skib hernede. Det skal vi også have undersøgt. Men lad os lige komme op til... Okay, der er en haj. Selvfølgelig er der en haj. Der er altid hajer. Hvor vores båd... Der er to hajer. De hader os ikke. Eller de æder os ikke. Det kan godt være, de hader os. Men de æder os i hvert fald ikke. Er du på vej hen mod mig, haj? Nej, det er du ikke. Hej, hej. Hej, hej, hej. Okay. Jeg er glad for, at hejerne ikke er imod os. Det er fedt fund, det her. Det vil jeg påstå. Det er så fedt. Det er en kæmpe, kæmpe stykke skib dernede. Jeg ved, hvad der er sket med det. Om det er en eller anden spansk galion eller sådan noget, der er røget sig en tur. Ved I hvad? Jeg synes næsten, vi skal sætte en boy. Vi skal sætte en lille boy herude. Bum, der er en boy. Jeg ved ikke helt, hvad den gør, men der er placeret en boy her, fordi det er her, vi dykker ned. Når det er, vi skal dykke ned efter metal og dykke ned til skibet og sådan noget. Og så det, der så skal ske her nu, det er, at vi trykker simpelthen New Save. Vi gemmer spillet en gang, sådan så at vi er klar til næste gang. Fordi at denne episode er ved vejs ende. Og jeg vil gerne sige tak, fordi jeg ser med jer sammen. Hvis I godt kunne tænke, at jeg ser meget mere fra Værsinger af, så tryk på mere-knappen. Derudover, så må I meget gerne give videoen en like, hvis I godt kunne lide den. Og så håber jeg, at vi ses igen i næste video. Hej hej!